Når man skal puste æg, så skal man starte med et æg. Man tager sin vådserviet, og så tørrer man den forsigtigt, så man lige får et snavset af. Så tager man sin nål, og så prikker man stille og roligt. Der skal være hul i begge ender. Og så puster man. Når ægget er tomt, så skal det lige skylles lidt og tørres. Og når det er helt tørt, så kan man farvelægge det. God fornøjelse.